Jamen, så er vi klar til at gå i gang. Velkommen så her til et oplæg af Rasmus Pøkkel, uddannelsesleder på Aarhus HF og VUC, om erfaringer fra implementering af virtuel undervisning, organisering, det rigtige narrativ, kvalificering af den lærerfri undervisning samt elevernes ansvar. Og som før kan I løbende stille spørgsmål i chatten. Hvis det giver anledning til lige at stoppe op undervejs, så gør vi også det, men ellers gemmer vi det til sidst. Værsgo, Rasmus. Tak for invitationen, og undskyld den knap så catchy titel. Det var lidt svært lige at finde ud af, hvad det egentlig handlede om, sådan helt præcis. Og jeg har også lige sige tak til Thomas for et super fint oplæg. Det var spændende og gav nogle FIFA tricks til, at man stadig skal holde øjne og ører åbne. Så vil jeg sige noget om mig. Jeg er uddannelsesleder på Aarhus HF og VUC. Men jeg var, det her projekt, jeg vil præsentere nu, det er sådan set et projekt fra min gamle arbejdsplads, fra Odder Gymnasium. Det er sådan lidt et projekt, der stadig kører i Odder, som jeg var med til at udvikle og implementere. Men jeg kan også godt forholde mig en lille smule til det koncept ind i en VUC-kontekst nu, efter jeg startede her. Jeg er stolt over at blive inviteret til det her og kunne fortælle lidt om noget konkret i forhold til det virtuelle. Og det er i forhold til spørgsmålet før omkring virtuel undervisning. Så i den her sammenhæng, der er virtuel undervisning ikke at forstå nødvendigvis som noget, der er digitalt. Men at forstå det som det her med lærerfri undervisning, som ofte er digitalt. Så det er egentlig den sammenhæng, at virtuel undervisning skal forstås. Og så skrev Paul, om jeg ville lave et copyright-kompatibelt oplæg. Det er det her ikke. Det er det, jeg sendte til ham i PDF. Der har jeg klippet vildt meget ud, fordi jeg vidste ikke lige. Jeg har gjort lidt ligesom elever, jeg har bare stjålet en masse. Eller ikke vores elever, andres elever. Så derfor jeg har lagt det ind, sådan at vi kan gøre det på den her måde, så det er sådan et kort link, og så kan I finde det der, hvis I har lyst. Der er der noter og de forskellige ting inde, som I kan finde. Men ellers sådan lige lidt hurtigt løbet igennem det. Jeg laver også lige sådan, Thomas, en lille indflyvning til, hvordan jeg forstod, hvorfor vi har gjort, som jeg har gjort. Noget med definition på, hvordan vi forstår virtuelt. Nu har jeg sådan gået lidt i gang med det. Proces og kontrakt forstået både i forhold til elever og lærere. Studiekompetencer og koble det på, det her med virtuelt, og så evalueringer. Og jeg har 25 minutter, så jeg giver den sådan lidt meget gas. Yes, definitionen med det, den arbejder vi en del med at prøve at finde ud af, hvad vil det egentlig sige det her med virtuel undervisning. Som vi så før, så lavede vi en skråstreg til, at det også handlede om det begreb, vi bruger, som er elevstudietimer. Og det skal forstås som lektioner med begrænset eller uden lærer tilstedeværelse. Det vil sige selvstændig arbejde, det kan være individuelt eller i grupper. Og læreren planlægger fagligt indhold, plan for timen, produkt, placering, skema, og så det uden undtagelse. Og grunden til det, så det virker rimelig oplagt. Det var den første læring, vi gjorde meget tydeligt. Det var, at vi begyndte at bruge de her elevstudietimer og virtuel undervisning som skemabrækker, som det var rigtig smart i administrationen at kunne lægge ind, når lærere for eksempel skulle på kursus, eller der var dobbeltbookinger i forbindelse med NF-forløb, eller hvad det nu kunne være. Det var ikke et hit. Det blev lærerne rigtig sure over, at det egentlig bare blev til et ledelsesinstrument, at vi kunne begynde at bruge de her virtuelle undervisninger til at dobbeltbooke lærerne med. Så det er derfor, der står uden undtagelse. Det er dem, der bestemmer, hvornår de her de skal placeres. Og så målsætning, i alt 10% mindre lærer til stedvær. Og det er formålet, det er jo oplagt. Vi havde et formål om at give lærerne bedre vilkår til at kunne være i deres arbejde. Vi kender alle sammen grønthøster og alle de forskellige metaforer. Ingen tvivl om, at lærerne de har fået mere at lave. Jeg havde underkøbet matematiklærer, som påstod, at de sidste 8 år, der har han fået 40% mere undervisning. Jeg håber ikke, det er rigtigt. Jeg håber, han har fiflet lidt med tallene. Men der er ingen tvivl om, at alle oplever, at de arbejder rigtig meget mere, så hvordan er det, vi kunne gøre det her med, at lærerne kunne være i deres arbejde. Og det var faktisk en bestyrelsesmedlem, der sagde, at nu skal I til at stoppe med den her grønthøster, eller også så skal I finde på nogle andre måder at tilrettelægge jeres undervisning på. Så det har været sådan en fælles proces med bestyrelse, ledelse og lærer at prøve at finde det her format. Så det er det, jeg prøver at præsentere. Ja. Det er ikke raketvidenskab det her, men der er 3 typer elevstudietimer. Der er gruppearbejde,
Der er mødepligt. Man er på skolen i det tildelte lokale og tilhørende fløj og arbejder sammen om den opgave, der er stillet. Så er der individuelt arbejde, der er mødepligt. Man er på skolen i det tildelte lokale og så videre, ligesom før. Og så er der individuelt arbejde, som eleven selv tilrettelægger. Og den her type af undervisning, den er kun placeret i ydertimerne i første og i femte, altså den første lektion og den sidste lektion. Det er jo noget, der er udviklet før, som Thomas også var inde på, så har vi været, og hans artikel i Altinget, så har vi været klar til det her corona, fordi det er faktisk et projekt, vi startede for godt et år siden. Så da det her kom, så var der allerede en masse redskaber, vi kunne gøre brug af. Men processen omkring virtuel undervisning har sådan set været, at det handler om at give lærerne mulighed for at kunne lægge de her timer ind, hvor det giver mening i projekter osv. Og give dem mulighed for at forberede sig til anden, samtidig med at de egentlig skulle have undervisning. Ja. Så er der sådan den organisatoriske proces. Det er jo sådan en indflyvning af hvad for nogle formater. Vidensdeling er jo et vigtigt projekt, og rigtig vigtigt i forhold til, hvis man skal kunne implementere de her ting. Der findes jo super mange gode erfaringer ude blandt lærerne, men der findes også nogle, der er mere heldige end andre, hvis man skal være helt ærlig. Og vidensdeling som eksempel, så lavede vi sådan nogle opgaver, som lærerne, det er et eksempel på det her, som lærerne de skulle. Det var noget af det første, vi havde gang i, hvor der står, hvilken slags opgaver kan man stille til sine elever i elevstudietimer, hvordan kan man følge op på deres arbejde, og hvordan forestiller det fungerer, hvornår forestiller det fungerer godt med elevstudietimer. Så det er jo sådan nogle vidensdeling sådan omkring konkrete, hvor man udvikler de her forskellige ting, og fik lov at stille de spørgsmål, man er bekymret over. Et af de udfordringer, der har været med det, det er jo klart nok, som de fleste af os allerede har regnet ud, det er, at der er en eller anden form for investeringspulje i sådan et projekt som det her. Og den skal jo helst ikke være højere end det udbytte, man får. Og det er også noget, at der også var op og vende til de her vidensdeling. Evalueringer, vi har evalueret det helt vildt meget løbende, det vil jeg komme ind på senere. Så er der enighed om narrativet. Det var vi forholdsvis bevidste om i starten, men vi blev det i hvert fald løbende. Det er rigtig vigtigt, at både lærere og ledelse er enige om, hvad er det egentlig, det vil sige at lave de her elevstudietimer. Det skal selvfølgelig ikke meldes ud til eleverne, at det er en spareøvelse. Det skal heller ikke meldes ud, at kvaliteten den forringes. Men vi skal også være ærlige samtidig og sige, at det er jo et spørgsmål om at kunne kvalificere en eller anden form for effektivisering. Så enighed om narrativet, det bliver vi meget bevidste om, for vi kunne sagtens kunne høre fra start af, at der var nogen, der gik med nogle andre historier, end dem vi prøvede at melde ud blandt eleverne. Og her er vi også blandt forældrene, som godt kunne gå hen og blive et problem, hvis vi ikke var opmærksomme på det. Vi gjorde det på den måde, at ude i hver klasse, nu er Odder Gymnasie ikke, selvom vi jo tænker, at det er verdens navle, så er det ikke verdens største gymnasie. Og derfor er det nemmere for en leder at gå rundt i de forskellige klasser. Så det var det, man prøvede. Så det sidste eksperter. Vi prøvede jo at finde nogen, der havde gode erfaringer med det her. Og også nogen, der var eksperter. Og der har jeg et eksempel på en der hedder Simone, som kommer fra universitetet, som så kan I lige trykke på den, og så popper hun op. Det er også fordi, at nu med det her copyright, så har jeg taget nogle af hendes pointer med. Så kan I selv rette henvendelse, hvis I synes, at I har brug for noget af det. Yes. Tricks og faldgrupper i forhold til de her rammer, vi sætter op, når vi skal undervise. Det er meget konkret. Det synes vi var en god vinkel at have. Tid. For at det her det kan fungere, og det her det er nogle af Simones pointer, det er tid til forventninger. Man skal være tydelig omkring tid. Uendelig tid, eller tidsestimering, eller fast tid. Hvilket format man vælger, det skal man gøre som pædagogiske overvejelser, for man kan ikke gå ind og justere på det, når man ikke er til stede. Så er der noget med ressourcer og støtte, og det kan I nok også godt regne ud, de fleste af jer, at man skal spørge sig selv, hvordan forhindrer du at dine elever i at gå i stå? Hvilke ressourcer er tilgængelige, og hvor? Hvordan kan de støtte hinanden? Hvad skal de gøre, hvis de går i stå? Det er sådan tre key spørgsmål, som man skal orientere sig i forhold til, hvis det er, at man vil have det her til at fungere. Ellers så kan man sagtens komme op den efterfølgende dag, og så er det ikke lavet noget, fordi at det ikke kunne finde siden, eller det ikke kunne forstå opgaven. Lege studiegrupper, det kommer jeg til at fortælle lidt mere om. Det er det her med studiekompetencerne. Hvordan er det at lave et projekt, hvor at der også er nogle kompetencer i spil. Og så en af ens pointer var at rammesætte et konkret produkt. Det gavner samarbejde osv. Så det er sådan de 4 tips og tricks og faldgrupper, vi orienterer os rigtig meget imod i det, vi går i gang med at udvikle de her forskellige timer. Her er der nogle helt banale forslag til registreringer og produkter. Registrering det er, hvordan er det så, man har de her timer og sikrer sig, at kursister eller elever, de faktisk er der.
Men det første er om produkter. Selvfølgelig afleveringer giver mening, at de skal lave kollaborative øvelser, peer feedback, oplæg, at de ser nogle ting, man allerede har lavet, indtale, restudy eller hvad man ellers skal på. Medieproduktioner findes der jo efterhånden et hav af forskellige, samtidig nogle af de forskellige teknologier, som man begyndt at bruge. Spørgsmål-svar, regneopgaver, vores matematiklærer, de gik helt amok i det, der hedder Abacus, se film, dokumentar, projektarbejde. Der er sådan set rigtig mange muligheder for at afholde de her virtuelle eller lærerfri undervisningssekvenser. Så havde vi den udfordring med, at det første, der var en lærer, der rakte hånden op og spurgte, ja, det er fint nok, at vi holder lærerfri undervisning, men hvordan skal vi vide, hvem der så har været til undervisning? Og det var jo egentlig et meget godt spørgsmål. Så hvordan skal vi registrere? Hvordan skal vi registrere, om man så afholder det virtuelle? Fordi bestyrelsen fik den idé, at de egentlig gerne vil registrere, om vi så levede op til, at 10% af lærernes tid blev virtuel. Så først, når man laver en virtuel undervisningsteam, så skal man ind, og så opretter man en ressource i Lectio og tilføjer den. Man kan gøre, nu sidder jeg i min nye arbejde med Ludus, men der er også mulighed for at tilkoble nogle af de her ting. I forhold til registrering, så skal læreren selv vælge, hvordan vedkommende ønsker at registrere. Der er jo fuldstændig vildt stor forskel på, hvilken kontekst man underviser i. Men i vores sammenhæng, der er vi enige om, at det kunne man godt gøre i forhold til at se, om folk har været aktive i Google Docs eller med produktioner, eller der er sågar nogen, der har spurgt gangen efter, om de var der alle sammen den forrige gang. Det er måske sådan lidt nægget nogle andre steder, men det tænkte vi, det vil virke. Det er sådan, at i forhold til, at formålet det var, at det er lærerne, der skal reducere, altså formålet var, at lærerne skulle bedre kunne være i deres arbejde. Så en vigtig pointe er, at det ikke er 10% per hold, det er 10% i forhold til lærerens undervisningstid eller konfrontationstimer. Og det betyder helt konkret, at hvis du har en 1. G-klasse, eller en 2. G-klasse, eller en 3. G-klasse, så kan det være, at din 3. G-klasse den bedre kan arbejde lærerfrit, end din 1. G-klasse er. Så kan du godt lægge 15% eller 20% ind i den, og 0 eller 5% i din 1. G-klasse. Så det er for lærerne, at det her det er et redskab. Eleverne og kontrakten. Det er noget af det, vi prøvede at binde op på det, for at det ikke skulle være sådan et projekt, som fjerner noget fra lærerne ved det her, eller fra eleverne ved det her, men fjerner en lærer. Så prøvede vi at give det et spænd med at få sådan et gruppearbejdsprojekt i gang. Det har rigtig mange af jer prøvet, og det har vi også prøvet op til flere gange. Men lige pludselig, det virkede til at fungere, fordi vi havde noget konkret at sætte op på. Det var ikke bare som Thomas' beskrivelse af den her undervisningssituation, hvor man starter med at være mig, eller underviser, og så er gruppearbejde, og så er opsamling, men at det er nogle andre sammenhæng, hvor det er vigtigt at få trænet de her studiekompetencer. Det har vi været ude og fortælle dem om, at det er en del af projektet. Det er at sætte sig ind i nyt stof, eller arbejde med kendt stof på egen hånd. Ikke på bekostning, men på grund af vores formative fokus. Vi gør rigtig meget ud af det. Prøver at gøre det rigtig meget ud af det formative evaluering, og det her det sådan set skal være med til at understøtte. Det kan godt være sådan lige, hvis man går det sådan lidt på klingen, så kan det godt være sådan lidt billigt. Men stadigvæk, formålet er jo at tænke det ind i, hvordan er det, at vi fastholder en kvalitet i det her. Og så at træne i at indgå i forpligtende samarbejde, men selvfølgelig også for at kunne effektivisere og være opmærksom på det. Og også være ærlig om det. Men det er kontrakten, vi forsøgte at lave. Det her, så tænker jeg, det var måske nogle af jer synes var interessant at se, hvad var det så egentlig i forhold til, hvad var det, vi præsenterede eleverne for. Jeg gør det lidt hurtigt her. Hvordan arbejder man sammen? Det her det er så taget direkte fra elevpræsentationen. Ikke? Hvordan arbejder man sammen med grupper? Hvordan sikrer man sig, at alle kommer til ord, og at alle er forberedt? At man når deadline for at lave et godt produkt, som alle kan stå indenfor. Og så er der nogle forskellige sådan punkter nedad, som mange af jer kender fra at have arbejdet med det her. Det er heller ikke raketvidenskab. Men det er nogle af de ting, som er blevet koblet op på, hvor vi lavede nogle kontrakter og så videre på at vise jer. Elevgruppearbejde, kvalificering af studietimer. Der er sådan nogle forskellige roller i gruppearbejdet, som vi så skulle udforske og arbejde med. Så der var en fælles præsentation, hvor en af vores rigtig dygtige lærere fortæller om de her ting. Fortæller om de forskellige roller, der er i gruppearbejde. Fortæller om vigtigheden af det, især ind i den her lærerfri sammenhæng. At det er vores forventning, at de skal kunne finde ud af det her, og det er faktisk også noget, der er med til at gøre dem klar til universitet, og hvad det er, der skal på videre.
Det, vi arbejder med konkret i forbindelse med det her, det er sådan 3 punkter. Det er sådan et eksempel for en, der er flere timer i forbindelse med det her med at udvikle gruppearbejde. Og der skal grupperne udføre sådan nogle dilemmaspil, som I nok kender. De er med inspiration fra den her bog, der hedder Knæk Studiekurven. Sidder grupperne og diskuterer nogle forskellige roller og så videre i grupperne, og finder ud af, hvad er det, de vil gøre, og hvordan er de forskellige roller ind i at beslutte de her ting. Og så til sidst, så skal de så lave deres gruppearbejdskontrakt. Og det er sådan noget med ambitionsniveau, kommunikation, mødepligt, hvordan de her roller, de er vigtige, at man kan skifte imellem de her forskellige roller. Og også om der skal være andre regler, og hvordan at de skal involvere lærere i f.eks. samarbejdsproblemer. Den her gruppearbejdskontrakt, den var vi meget spændt på at præsentere dem for, men det er blevet taget super godt imod. Og det er noget, de har delt med deres lærere, så der også er mulighed for at holde dem op på det. Og det forstærker det her med at være lærer, altså have lærerfri undervisning. Man har lavet det her setup, altså det er helt tydeligt, at det har virket. Og som nu kom corona-undervisning og den virtuelle undervisning, så har det været sindssygt godt at have de her faste grupper, som man har kunnet appellere til med nogle kontrakter. Det har helt klart gjort, at det faglige niveau har været højere, end hvis vi ikke havde arbejdet med det herinde. Så sagde jeg på et tidspunkt sådan, at vi løbende har evalueret. Jeg vil lige prøve at vise et par eksempler på evalueringsformer. Vi har haft nogle læringssamtaler med kursisterne. Det er sådan et forsøg på at samle alle de her, sådan der ikke går evalueringsoverload i det. Så er der længere tid til, at man snakker om læring sådan på tværs. Og der skal kursister eller eleverne, de skal så forholde sig til de her elevstudietimer. Hvad har været godt, hvad har været dårligt. De ting, som de melder tilbage, der melder lærerne så tilbage til ledelsen, og så prøver vi at lave et eller andet. Det var sådan et meget konkret og godt eksempel. I kender det garanteret med det her Google-værk. Hvis man går ind og nu det her sådan en skærmoptagelse fra et gruppearbejde i Google, og det ligner også lidt et kapløb. Det er den samme gruppe her, der sidder og udfylder noget om Columbus, at det er jo ikke kollaboration, det er jo sådan en kooperation, hvis man skal sige noget, ikke? Altså, hvor de arbejder ikke sammen, men de uddeler opgaverne, så de hurtigt kan blive færdige og komme i kantinen, eller ned og spille fodbold, eller hvad de nu har lyst til. Det er ikke det, der er meningen. Det gør eleverne selv opmærksom på, at det var der, det tit endte. Så jeg har haft et projekt om, hvordan man arbejder med hensigtsmæssigt med det her med kollaboration. Det kan virke sådan relativt banalt. Nogle af de her erfaringer har de også fra folkeskolen eller grundskolen, hvor de har arbejdet på den her måde og synes, at det har været super. Så har man været rigtig hurtigt og rigtig effektiv og blevet færdig med det samme. Men det er jo ikke lige den måde, man altid lærer på. Så ja. Så det var sådan lidt konkret, hvordan er den løbende evaluering. Det foregår ved, at de laver de her læringssamtaler, og at de så får feedback på det, og så kan lave et projekt inden for det. Springer over. Så har vi også lavet evaluering af både efter halvt år og 3/4 år og så videre, med hvordan de synes, de fungerer. Vi har ikke lavet noget på førstegærende, for det var ikke sat i gang. Vi kørte det med anden og tredjegærende til at starte med. Og evalueringen er sådan set meget sjov, fordi at der kan vi se et tydeligt mønster. Her står der, hvordan synes du generelt elevstudietimer har fungeret for dig? Og så er man jo vant til, at når sådan nogle søde unge mennesker de bliver spurgt, så går det rigtig godt. Og det gør det sådan set også særdeles godt. Det er jo flot og meget godt og godt. Det fylder næsten det hele. Hvis man så går til tredjegærende, så kan man se, at det er lidt anden type. Der er halvdelen, der synes, det er nok meget godt. Men der er faktisk også en del, der synes, at det er mindre godt. Der er nogen, der synes, det fungerer bare slet ikke. Og de kan se, at det er jo sådan set væk over i anden gear. Hvis man prøver at kigge på, i hvor høj grad er du klar over, hvad der forventes af dig rent fagligt i elevstudietimer, så er det sådan set det samme billede. Hvor at den lyseblå og den orange, som er enormt positiv, fylder mega meget anden gear, men fylder slet ikke lige så meget ved tredje gear. I hvor høj grad er du klar over, hvordan du skal arbejde, når elevstudietimer foregår som gruppearbejde. Samme mønster gør sig gældende, at de mangler positive anden gear, end de er i tredje gear. Oplever du, at elevstudietimer udvikler dine studiekompetencer, som du kan anvende senere på de videregående uddannelser. Og nok en gang er det samme mønster, der gør sig gældende. Og noget af det, som vi sådan har, så interviewet vi nogle af tredjegærende, der har spurgt om, hvad er det egentlig, der gør sig galt. Og det vi har sådan kunne analysere os frem til, det har nok været, at forventningerne til, at tredjegærende sådan per definition ikke behøver lige så meget instruktioner, er mere selvstændige, har nogle bedre studiekompetencer, slet ikke er rigtigt.
Vi har sat et meget større system op for andengearne, fordi vi forventede, at de var mere umodne, og de ikke var lige så meget klar til at arbejde selvstændigt. Så den der naturlige progression, der er, eller vi forventede, der var i forhold til selvstændighed og kunne arbejde uden lærer, har ikke været så god, som jeg har sagt. Så vi har egentlig bare så gjort det, at vi har sagt, de initiativer, vi gjorde for 2G, dem burde vi også have gjort for 3G. Nu er det jo så ventet et år, så har de jo sådan set haft det. Men at den rammesætning, som Simone slides tidligere, egentlig pointen her, det er, at det er super, super vigtigt, at man er tydelig omkring de der ting. Ellers så oplever de ikke rigtig at vide, hvor de skal hen. Der er 5 minutter tilbage og kommet til opsamlingen, så det passer også sådan meget godt. Rammesætningen kan ikke udtrykkes tydeligt nok eller stærkt nok, at det er sindssygt vigtigt i forhold til de her løse opgaver fungerer vildt dårligt. Man skal stille sig selv spørgsmålet, for eksempel, hvordan kan det gå galt? Hvad gør man, når det er sådan, at de kan gå i stå? Hvor kan de gå i stå? Hvor skal de hente viden osv.? Narrativet er super vigtigt. Det kan hurtigt få en anden form for dårlig iscenesættelse af sådan et projekt her. Det er vigtigt, at man prøver at finde de steder og de punkter, hvor at man så kan bruge det som et udviklingsprojekt, selvom det jo selvfølgelig også er en spareøvelse. Men at sætte det i forbindelse med et konkret studiekompetence forløb har helt klart givet mening i vores sammenhæng i hvert fald. Kvalificere både den lærerfri undervisning og elevernes ansvar og kompetence til at arbejde selv. Og selvom det er fristende, må man ikke bruge lektionerne til at få skemaet til at gå op. Og det var det var et af de steder, hvor der var rigtig meget stormvejr, hvor vi måtte ende og på et papir med at stå og sige undskyld, og vi gør det aldrig igen. Det var helt klart. Men det er nogle af de steder, hvor man skal passe på. Og så registrering af mødepligt og afholdelse af lektioner, når man skal være opmærksom på, at man har en plan for, inden man sådan set går i gang. Så har jeg sådan nogle hvis der er til sidst i oplægget nogle spørgsmål, man kan stille sig selv, hvis det er, som vi stiller os selv til at starte med sammen med bestyrelsen og lærerne, som vi kan kigge på, hvis I har lyst til det. Så tænker jeg, så var der lige 5 minutter, hvis der er nogen, der har noget spørgsmål. Ja, er der nogen, der har et spørgsmål til Rasmus? Ellers skal jeg i hvert fald lige starte, Rasmus, med at spørge lidt. Nu gjorde du meget ud af det narrative, både til lærerne og til eleverne. Er det din oplevelse, at netop den der transformation, der sker af læring og undervisningsrummet, når man går virtuelt, at det behøver et narrativ også til læreren, netop for at kunne håndtere en så anderledes undervisningssituation? Ja, det synes jeg. Jeg synes, at grunden til, at Thomas er nu har skrevet den artikel, tænker jeg også er fordi, at der kommer en eller anden form for oplevelse af, at digitalisering og den virtuelle undervisning sådan set ikke er lige så god. Og det kan også godt være, men det er, jeg synes, at det er lidt som vi har haft et stort digital læsningsprojekt, hvor at vi bliver ved med at fastholde os selv i at sige, at man læser og forstår bedre analogt. Altså på papir, end man gør digitalt. Okay, så kan vi godt lade den ligge der. Det er sådan set rigtigt. Men hvad med at så finde ud af, hvad er det for nogle muligheder, der ligger i det andet, som ikke er opfundet. Og det handler i høj grad af vores indgang til det, er i høj grad det her med at fokusere på narrativ i det. Lad os nu fokusere på de muligheder, der er, og få åbnet dem op, frem for at blive ved med at fokusere på, hvad det ikke kan. Og det er rigtigt. Sådan øvelsen, som jeg startede ud med at være helt ærlig om, formålet er at give lærerne mere plads til at være i deres schema. Det er sgu da en spareøvelse. Det er da en forringelse, at man tager lærerne ud. Selvfølgelig er det det. Men så skal vi gå ind og se på, hvad er det så for nogle muligheder. Og hvis man er ærlig omkring det over for lærerne, og sådan delvist ærlig over for det omkring eleverne, så kan man sådan set godt være med til at så sige, hvad er spin-offet? Hvad kan vi få? Ja. Så det narrativet har været sindssygt vigtigt, og virkelig været noget, hvor der er et potentiale, og det synes jeg er lige sådan et digital læsningsting der. Vi kan godt gøre det med at lægge andre over kors og så sige, de skal have alt på papir, men de har ikke nogen printer. Vel, de har ikke nogen printer. Vel, og det er lidt der, vi er. Ja. Tak. Er der andre, der har spørgsmål til Rasmus? Ja, hej Lars, jeg har et spørgsmål. Ja, godt Jesper.
Ja, hej Rasmus. Jesper Eriksen fra Titlen, og tak for et spændende oplæg. Jeg synes jo, en af de ting, vi har lært af corona, det er sådan set uanset om vi taler virtuel undervisning eller ej, det er jo, at når vi går digitalt, så skal der være nogle synkrone undervisningstimer. Det kan vi jo sige, det har måske været lidt udfordring ved virtuel undervisning før, fordi man har haft den der opdeling i, og som I har her, der er noget lærerfri tid, og der er noget, hvor man arbejder, hvor eleverne arbejder selv, og hvor lærerne står til rådighed. Hvordan, altså har I arbejdet med det der skift, og så sige, at vi er nødt til at kigge lidt på den opdeling, fordi vi er simpelthen nødt til at lave nogle synkrone aktiviteter, for eksempel webinarer, for at få den virtuelle undervisning til at fungere, ud fra de erfaringer, vi har gjort under corona? Ja, fordi det kan jeg sagtens følge. Altså, det var ikke en del af det oprindelige projekt, fordi der forestiller vi os, at ved det er 10% bliver asynkron, så 90% er asynkron. Jeg synes, at corona helt klart har givet et blik for, hvor vigtigt det er, at man har synkron undervisning. Det var ligesom om i starten, der kunne give en pause. Jamen, du kan bare lave det efter. Og som det også var et eksempel med før, ikke? Altså møder med børn og alle de der ting. Det gav et kæmpe fleksibelt rum. Men det gav også en helt klart dårligere sådan, kobling til uddannelsen og læringen. Så ja, altså, jeg kan kun bekræfte og være enig i, at det synkrone er i den grad udstillet, at hvor vigtigt det er. Så er der mange andre ting, vi kan justere på, men at vi har mulighed for at skabe rum for dem, hvor de er sammen, og som oftest med læreren, er vanvittigt vigtigt. Også trivselsmæssigt, tror jeg også, det har betydning. Ja, meget enig. Tak. Ja, lige om et minut skal vi i gang med næste oplæg. Jeg vil sige tak til Rasmus. Der er mulighed for at stille Rasmus flere spørgsmål, hvis I kommer i vejen for det til sidst. Eller Rasmus, du er måske ikke med til sidst, det kan jeg ikke lige huske. Nej, det er jeg ikke, men på den første slide, der smider jeg min mail ind. Okay, perfekt. Jeg har en nu her, som jeg ikke kan flytte. Så hvis der er noget, jeg gør, så vil jeg rigtig gerne svare, men jeg bliver nødt til at hoppe af nu. Ja, super. Jamen tak for oplægget, Rasmus. Det var super interessant at høre jeres erfaringer og forsøg med det på Odder Gymnasie. Jeg vil springe videre til næste oplæg, og vi havde jo egentlig lagt mulighed for en lille pause ind her. Den springer vi over for at holde tiden. Til gengæld så lover jeg en pause inden næste session. Og jeg kan se, at der er flere af jer, der alligevel tager jer den frihed, at nogle gange lige slukke for mikrofonen, eller slukke for kameraet og hente kaffe osv. Det er selvfølgelig en af de dejlige muligheder, der er, når man gør det på denne her online måde. Jeg vil byde velkommen til Lars Due Arnau, lektor på Gribskov Gymnasie, gymnasiekonsulent på CFU, også på Københavns Professionshøjskole. Er det ikke sådan, det hedder, Lars? Jo, det er det. Ja, og du vil fortælle om underviserens nye digitale virkelighed, og så kan jeg lige sige, at da jeg så din mail og dine initialer, Lars, så havde du Lada som initialer. Jeg synes faktisk, det var mere passende, hvis det var Tesla, fordi du ved faktisk en hel del om det her, ikke? Så værsgo, Lars. Jeg ser frem til dit oplæg. Jo tak. Den har jeg også hørt før i en gruppe af rektorer, jeg skulle underholde om noget engang, hvor de så sagde, det borger jo for kvalitet med den e-mailadresse. Tak for den, sagde jeg så. Nå, men jeg går i gang her, ligesom Thomas, skal jeg lige høre, lyden virker det, og sådan noget. Jeg vil jo bevæge mig... perfekt. Godt. Jeg vil bevæge mig ud i noget, der måske går endnu værre som sådan, for jeg vil faktisk vise noget film om et øjeblik. Så nu bevæger jeg mig ud i det her, og så håber vi på, at det kommer til at fungere. Kan I se skærmen nu, eller? Jeg tror lige, du skal klikke OK, for den er der. Der er et eller andet, man lige skal klikke OK først. Der kommer ikke rigtig noget hos mig her. Du skal lige sige del skærm. Du får nogle valgmuligheder. Der kommer sådan et vindue op. Ja. Ja, men den er ikke aktiv hos mig, den her deling her af skærmen. Nu prøver jeg lige at... Nå, så prøver jeg med et vindue her, så det går bedre. Jeg er simpelthen helt død her. Nå. Du skal klikke på selve billedet af skærmen, som du ønsker at dele. Det kommer også bag på mig, for ellers er den der delingsknap i det vindue, der kommer op. Kan I se noget nu? Nej, det kan Nej, det tager lige 5 sekunder fra man klikker, men det er ikke kommet endnu. Okay. Det var ikke så godt. Alternativt, Lars, du kan jo linket derude, så kan jeg dele det. Nu sker der noget. Nu kommer det. Ja, der sker nemlig noget nu.